Det kan godt være, den her op, den lige skal være indstillet lidt strammere, Monika. Hver af dine kreationer fortæller jo en historie. Ja. Hvad er det for nogle historier, som du gerne vil fortælle os? Alt, hvad jeg nogensinde har lavet, har taget udgangspunkt i kvinders situation. Om det så enten har været i et historisk perspektiv eller i et nutidigt perspektiv. Så jeg vil altid gerne prøve at så fortælle en bagvedliggende historie. Det er ikke vigtigt for mig, at folk de kommer og kigger på mine ting og nødvendigvis kan aflæse den historie, jeg gerne vil fortælle. Men det er vigtigt for mig at lave noget, hvor at jeg indbyder til en undren. Jeg kan godt lide, at man har lyst til at spørge Pille Rudrage. Museer, ikke blot i Danmark, men også i udlandet, er begyndt at få øjnene op for den unge designer og kunstner Kenny Kruse. Kom med ind i hans forunderlige univers her på DK4.